But class Miami Heat. Okay. Miami Heat. Jeg er virkelig god til det der med sådan noget molotæiske fugle og nå. Alt sådan noget op. Du har været her for lang tid. Ja, helt præcis. Så begynder man bare sådan, nah. Man gør det bare, fordi det har man fandme gjort så mange gange, altså. Ja. Prøv at lave så meget mango i. Det går altså godt for mig, altså. Det er da ikke noget, jeg ved. Det er fint. Det ser jeg rigtig godt, så jeg kan ikke regne med det. Hvad hedder det der, når vi laver... Hvad hedder de? Opskrifter nok? Nå, har jeg lavet dem om? Så skal vi lige så meget mango-syg, ligesom der er kommet. Og så skal vi da rom i. Rom, men ikke rom. Snyder rom, det. Ja. Jeg er blevet ret god til det der med at stoppe... Kom det ved lige sådan at skubbe den. Hvad hedder det? Ja. Jeg selv kan sige det. Det har jeg ikke altid været god til. Sæt på ud. Selv sidde og kigge i menukortet, så skal de bare se, hvor meget og hvordan det skal gøres. Ja, det er rigtig godt. Så, Miami Heat.